Hvad er nu af det her? Ja. Hvordan er det nu, det går? Jeg vil aldrig, aldrig glemme første gang, jeg hørte din stemme, du sagde bøf! Bøf med løg! Det var den gang, jeg serverede i smør med os kaffe til, ja! Yeah. Bøf! Bøf med løg! Ah, du så på mig og spurgte, hvad dansker de dør? Du svarede med de ord, de var som surer, da du sagde bøf! For jeg har smagt. Og så vidste jeg, vores hjerte stod og slog i samme takt. Så sagde vi bøf, bøf med løg. Med kartofler og med spejlæg og med sovs og syltetøj. Bøf, bøf med løg. Dagens ret er bøf med løg. Bøf med løg. Dagens ret er bøf med løg. Troels og Rebekkas egen sang om en dansk egensret. Er der noget galt? Jeg synes, du har fået en fjerdebord, eller hvad? Okay. Ja, sådan. Det har jeg ligesom Stevie Wonder herovre. Tak. Jamen, Troels, vil du så ikke tage det næste tal? Ja, så vil jeg tage nummer tre, tror jeg. Den. Den gang. Nå, nej. Nej, den. Den. Den er sådan, ja. Jo, nej, hvor er den solnedgang. Ja, det er det, ja. Ja. Ja, prøv det. I den, ja. Okay. Nej, ja, det er rigtigt. Nej, hvor er den solnedgang fantastisk. Selve solen er som bukket i neon, og skyerne som støbt i plastik. Jeg står her og døber syrebasserne i vandet, som er tykt af gobler. Vinden er bedøvende, tung af gasserne, det gærer sig, det syder og bobler. Se, solen synker bag ved fiskerbankerne, skinner ned på vandet, ned på flyvebådene og supertankerne og oliekagerne i sandet. Jeg er på rekreation, jeg vil ikke bytte for en million. Det er så skønt at være på landet, det er så dejligt at være ved vandet. Jeg er på rekreation, jeg vil ikke bytte for en million. Jeg er på rekreation. Så mangler vi kun godt 80 nummer. Jeg har været al jeres repertoire igennem. Hele jeres repertoire igennem. Det er også bedst husk vores egen nummer.